Hej, og velkommen til Den Rigtige Gartner. Det er mig, der er den rigtige gartner. Og jeg har været i det her fag i 20 år. Elsker det, overalt på jorden. Elsker at være udenfor. Elsker at lave haveløsninger. Nogle gange kan det godt være lidt træls, hvis det regner, eller sneer, eller blæser meget. Men det er noget, man må tage med, når man er i den her branche. Så må man kunne agere i alt slags vejr. Jeg har som sagt været i den her branche i 20 år, jeg elsker alt, hvad jeg laver. Jeg har prøvet alt, hvad man kan. Jeg har fældet træer, jeg har kørt store gravmaskiner, små gravmaskiner, jeg har fræst rødder, jeg har gravet kabler, jeg har sat hegn op, både raftehegn og plankehegn og alt. Men jeg tror, det vigtigste, at vi ligesom får åbnet op for her, det er at få kigget på, hvad det er for nogle havetyper, der findes, hvad man skal bruge sin have til, fordi der er jo utrolig stor spredning på, hvad man bruger haven til. Nogle de bruger haven til som rekreativt område, hvor de ikke har lyst til at lave ret mange ting. De vil ikke have så meget vedligehold. De vil bare have stort set en græsplæne og en hæk, så de kan ligge på græsplænen, eller de kan have en lille terrasse, som de kan ligge på, og så kan de nyde det. Eller så er der andre, der gerne vil have en prydhave med en tonsvis af blomster og tonsvis af rhododendron og alt muligt andet. Mange forskellige havetyper i den samme have. Og der taler man om haverum, og det er noget af det, som vi blandt andet skal kigge på, hvordan jeg har indrettet min have i første ombæring, og så kommer vi også ud og kigger på rundt omkring, hvordan andre har indrettet deres have. Så, og det er jo en spændende årstid lige nu. Det er faktisk en perfekt årstid at komme i gang her i april, hvor det hele begynder at springe ud. Alle blomster, planter, buske, træer og det ene og andet, hvordan de begynder at sætte blade og det ene og andet efter en lang, hård vinter. Så det bliver mega spændende. Jeg glæder mig virkelig meget til at invitere dig med og på genhør. Vi ses derude.
Der er lidt mælkebøtter her, dem skal jeg have taget. Og det er ikke kemisk. Så kommer vi rundt her i den her del af haven. Og der vil man kunne se her. Der er sådan en brydhave. Her arbejder jeg på en pikstens anlæg, hvor der så skal være et traptrin her i den her side herovre. Og det her, det er min famøse murstens havemur, som jeg også går og arbejder på. Her der har vi de forskellige perlehøvcenter. Vi har noget tulipan. Vi har noget rhododendron og nogle pinus migo. Pinus mugo, sorry. Noget simpervivum. Rose. Det er lige roser her. Det kommer vi tilbage til. Og med lidt græs. Lidt hortensia. Hydrangea. Og noget lauferasus. Og noget juniperus. Af en eller anden slags. Det vender vi også tilbage til. Men altså hernede, der har jeg fået lagt et drænrør ned langs med terrassen. Og det har jeg simpelthen, fordi så kan terrassen blive afvandet. Så håber vandet så ikke op herinde. På en dum måde. Så har vi en lille urtebed her. Måske lige urter, noget rosmarin og noget purløg, chenopresso. Og nogle asparges. Det er spars, de her tynde javler her, og det tager en 3-4 år, før de ligesom når op og bliver sådan noget. Så har vi nogle ærter her. Jeg mener, det er ærter. Det vender vi også lige tilbage til. Noget opstampet der. Jeg tror, det er en klimatis, der er på vej. Pelagonia. Stemmor. Blomster. Og en spansk marguerite og lavendler. Og så går vi videre rundt her af stien.